Der skal ikke vække skid der. Mamma. Det er spooky det her. Jeg kan ikke holde det ud. Jeg ved ikke, om jeg skal gribe rundt af ham der lige heroppe. Han er virkelig sjov. Men det... Det vil jeg lige se en gang til det der. Hvad skete der? Hvad skete der? Prøv at se. Shit. Sådan. Prøv at se, hvordan sidder min hånd der. Jeg kan ikke lide det. Hold op med det her, tak. Okay, nu er det slut med at optage.